Per, du er så smuk, det er okay for mig. Det er okay, skal jeg starte en samtale med dig? Da jeg sidder for nej, begynder jeg at tale med dig igen i dag. Vil du tage mig helt alene? Hele uden at vide det, jeg nogensinde går. Baby, jeg kan se dine øjne. Baby, du er en smuk bim. Du er så smuk, så nænænæ. Nænænænænæ, uden viden. Regnfulde nænænæ, så er det sådan, at mine. Jeg kan ikke skjule mit hjerte for dig. Pige, du er øjenblind, det er okay. Skal jeg hen med mig til dig? Jeg vil med til dig skridt. Vil du gå med dig i mig i aften? Vi kan tage besøgning. Vil du have det, jeg ville have dig? Når jeg holder din hånd, når jeg holder din hånd, begynder mit hjerte at ryste. Vil du være min pige? Ja, siden er der ved aften kun. Nej, selvom det er kun, og kan jeg mærke det. Vil hver aften være med sin leg. I aften siger du ja til mig igen. Vil du være så for nej? Hver gang du vil have mig, vil du give mig et kram, så kan vi finde ud af, om vi passer sammen. Vil du villig mærke kemien? Vil du villig vide, om du elsker mig? Hver gang i natten, det tørne. Du er min kassedam, vil du kysse mig? Du er ikke andet, så de blå dine svin.